start. Først og fremmest tillykke med sejren, og tak. Tillykke med banens bedste. Tak. Hvordan oplever du selv kampen her? Jeg synes, vi lægger godt ud. Holder egentlig taktikken, skyder godt, og måske står forsvaret sådan lidt udisciplineret i første omgang. Men vi hænger på, og jeg har lidt den der følelse af, jeg synes, vi burde have vundet med flere mål. Vi har måske 3-4 situationer eller perioder i kampen, hvor vi egentlig kan stikke fra dem. Men så tager vi en dårlig beslutning eller en dårlig afslutning, eller så kommer der en fejl i forsvaret, der gør, at de lige kan blive lukket ind i kampen. Det er til sidst i kampen, vi begynder at komme i problemer. Hvad tænker du selv om det? Jeg bliver lidt nervøs, og jeg kan godt mærke på alle andre, at vi stresser lidt for meget. Og som jeg sagde før, så begynder vi at skyde dårligt. Men jeg synes også, at vi viser, at vi er så rutineret, at vi slår lidt koldt vand i blodet, og alligevel skal vi blive sammen. Du bliver banens bedste i dag. En masse gode mål. Hvordan oplever du det selv derinde? Jeg har en straffe, jeg rigtig gerne vil have scoret på. Og så har jeg måske en 2-3 situationer, hvor jeg synes, at den skal jeg sætte i mål. Men ellers så synes jeg, at jeg får scoret nogle gode mål og spillet nogle gode bolde fri til de andre. Okay, tilfreds. Men der er altid noget, man kan forbedre. Ja. I hvert fald, tillykke med 2 point, og banen spiller, og det hele. Tak.